Gør du det? Ja, ja. Det har været, der kom en lille hoved, der skal lige stikke på det her. Lidt nemmere for mig. Så var den resten der. Så går vi bare sammen. Nå, hvem har lige planen? Ja, hvad er det morgen? Der kan du se sammen. Ja, jeg har sagt bare væk mig. Så var det hele tiden. Nej, jeg skulle det sige. Der var jeg på først på vej. Fortæl, nu pas lige over, hvad du siger, for det bliver optaget i weekend. Ja, vi kød dengang han skulle filme os det. Jeg rykkede fandme på bakken, jeg så det. Gør du det? Ja, sidste år, der må man have. Så også godt. Det skal du ikke se og fortælle, at det bliver optaget i video. Nå, det er fint, da. Det gjorde du med vilje.